Er du ligeglad? Jeg har ellers bygget en par onikker. Jeg læste lige noget der på bagsiden, og sådan der stod også. Jeg tænkte på, om du gad at fortælle om, hvad sylfiden, hvad den handler om. Hvorfor det? Hvorfor ikke? Så kan du huske det. Altså, en sylfiden, den handler om et, ja, et eventyr. Er det et eventyr? Det er en slags eventyr. Hvad er det for en slags eventyr, hvor alting ender ulykkeligt? Det er heller ikke på en måde, eller den ikke helt jo vel. Hvad er det for en måde, den ikke ender ulykkelig på? Men jeg må bare fortælle nu. Ja, det er jo en kærlighedshistorie. Ja, det er sådan en kærlighedshistorie. Manden, James, som er en af hovedpersonerne i filmen, vil fra starten giftes med pigen Effie, som er en anden hovedperson. Og det skal han så. Men så bliver han forelsket i sylfiderne i stedet for. Bliver han forelsket i dem? Eller han bliver tiltrykket af dem. Mm-hmm. Forført. Ja, og deres leder, eller i hvert fald en rigtig stor ven, som er en, hun hedder Madge, hun er en slags heks. Det siger de bønderne i hvert fald, som er James' venner. Det siger, hun er en heks. Og så er der en præst. En meget mærkelig, lidt uforståelig, ulækker præst. Som har det lidt godt med nogle drengene, men han fortæller bønderne, at de skal brænde og fange sylfiderne og heksen, fordi de har taget James, dengang han skulle giftes. Så fanger de så Madge, og de dræber hende så. De brænder hende, faktisk. Og fordi at en af hans, altså en af dem, han godt kan lide at være sammen med præsten, han er imod det. Fordi at han fortalte, at nogle af de planter, der kunne helbrede, så kvæler han ham med hans krans om halsen, som han præsten har om halsen. Og siger, at kvæler han ham? Ja, en halskæde, en slags halskæde. Hvorfor? Fordi at han er imod det, han siger, og han synes ikke, han opfører sig ordentligt heller ikke. Og så siger præsten, at det er sylfiderne, der har dræbt ham og taget ham. Okay, så han giver sylfiderne skylden for ham? Ja, og så går de ud og leder til sylfiderne, og så kommer der sådan en kamp mellem bønderne og sylfiderne. Det ender så med, at de bliver venner sammen og dræber præsten. Okay, det lyder da voldsomt. Ja, det gør det faktisk. Fordi de finder ud af, at det var præsten, der dræbte drengen. Var den voldsom? Det var meget højt støjende, noget af det. Men det var rigtig smukt og flot med alle de forskellige farver, der kommer, og på den måde, man kan spejle det jo og sådan. Var det en god teaterstykke? Ja. Det ender også med, at Effie, hun skyder sig selv. Er det rigtigt? Fordi hun ikke kan blive gift med James, ja. Så hun dør også? Altså, der er faktisk 4, der dør i filmen. Hvad med James? Altså, han har det vel godt med sylfiderne så. Han er lidt sådan sylfide selv, tror jeg faktisk næsten, han gør. Han kommer i hvert fald til at ligne dem. Altså, det er jo det, den handler om. Så jeg synes, den er rigtig god med alle de farver og de forskellige ting. Og jeg håber, vi kan komme ned og se den i København, så ja, det håber jeg også. Ja. En gang til. Ja, hej!